Så er vi startet. Hej, Rolf. 2 player online. Du joiner mig. Sniper hvordan fanden gør det? Du går bare ind og joiner mig. Ja, okay, 2 sekunder. Wow, Skal man ikke sende sådan en invitation eller? Hvad? Nej, det behøver du. Kan bare gå, tryk tab og shift, og så går jeg hen på mig og tryk på den. Okay, 2 sekunder. Nej. Der, og så hvad? Så skal jeg bare sige deltag i spil. Gå nu her. Ja, jeg er i gang med at join dig. Luk nu, mand. Sådan der, jeg er inde. Kom nu. Ja. Nej, ikke den der. Vi skal spille Sniper-Fi. Bøsserøv. Sniper-Fi. Hvad fanden snart? Kan du ikke finde den, eller hvad? Nej. Kom nu. Vent. Ellers så deltag i mig for fanden. Den der. Nej. Det er sniper. Ja, men der er en bane. Hvad fanden er det egentlig for en bane? Nå, fuck det. Hallo. Der er en bane, når du går ind i den øverste, så er der en bane, der hedder Sniper-Fi. Den hedder Sniper-Fi. Ja, den der. Ja. Ja, Emil. Hej, Speeder. Kan vi være sammen i Ja, morgen? vi er. Nå, ja, det kan vi vel. Så skal jeg tage ud til dig? Det kan jo, ja. Fint nu. Kan vi vel godt. Og Peter, han spiller Call of Duty i morgen. Jeg læsper. Jeg får altså så meget slik til morgenen. Jeg kan godt lide at suge pik. Pik smager dejligt. Fuck, den er lang tid om det, man. Use sniper rifle claymore and paratot downs to hold. Kan det ikke være hjemme ved dig i dag? Rave off enemies. Det kan vi finde ud af, why you. Ja, det finder vi ud af. Vi har bagud. Hvorfor helvede din pik? Prøv at skyde. Prøv at se. Okay, lad være med at skyde på hinanden, det gider jeg ikke. Ja, jeg fik den lige nar, man. Jeg fik også... fuck. Kæft, det er nemt. Hallo, jeg har lige, hvad hedder det... Hvilken sværsgrad har du lige sat der pis på? Hvad? Har du sat den på easy? Nej, Hallo, jeg fyrer sådan en portal med så ned nu. Ej, flot. Prøv at tænke, du kunne finde ud af det. Din homo. Hold da kæft, din pik. Lad du være med at skyde på mig, mand. Og hvad? Sagde du noget til mig? Det gjorde du ikke. Hej, bitches. Hallo, lad nu være. Nå, jeg tror... Lad nu være med det da. Emil, jeg mener det. Lad være. Så knipper jeg dig som morgenmad. Ja. Hvem er det, der skriger? Det er en eller anden klam sol, der læsper helt vildt. Ej, hvad er det? Det er min storebror. Det er min storebror, der afspiller et eller andet pis. Shit, de blev pwned, dem der, mand. Okay, er du klar til trickchat? Ja. Okay. Ham der. Gør det. For fanden, hvor du jernlam. Jeg fik det ham. Det var det, jeg sagde. Hallo, på nu. Jeg gider ikke redde dig. Okay. Jeg løber, okay, Okay, jeg løber. Ja, lad nu være, for helvede. Hvad? Nej. I got it! Yes, please. Yes, against no else, please. Ja. Hun er en luder. Jeg sender sådan en portal nu. Die, potato. Nej, jeg kom til at gøre det i dig. Og det var ikke engang meningen, det var fordi der var en helvedes masse fjender ved siden af, og nu dør jeg. Ja? For satan. Ja, jeg nåede det. Nej, nu er jeg nede. Red mig, eller knipper dig. Jeg er tæt på at være nede nu. På nu op. For fanden da. Hvorfor er du sådan en spasserlam? Jeg skyder missil lige ned på dig. Og hvis I ikke ved det, så har Albert fået ADHD nu. Hvem er Albert? Nej. Nå. Ja, hvad så? Du har lige fået det. Jeg skulle da have haft det længe, din nar. Dø dog, mand! Hvorfor sagde den? Og du har også astma. Hvor er din lille, den der... Jeg aner ikke det der, hvad astma er. Ved du ikke, hvad astma er? Okay, bare som Emil, han er så dum og ikke ved, hvad astma er. Ja. Han er homo. Ej, Emil, astma. Emil Astma, er du egentlig bøsse?
Nej, Nå, astma, det er jo det der, hvad hedder det? det er det Man der. ikke kan trække vejret ordentligt eller andet. Ja. Så, jeg lavede lige final kill med sådan en porno missile. Hvad? Kom nu op, og så lad være med at skyde på mig. Ah! Nu går de bare helt amok. Shit. Nej. Ah, de vil køre ind i mig. Nej, hvad laver du, Mie? De Okay, kører jeg ind. stopper videoen nu. Hej YouTube.